Det var da jeg blev færdig på jura. Jeg fik et nitad. Den hat. Det er fra 86, da mig og Lene blev gift. Det var en fantastisk dag. Det er mig og vores ældste Nikolaj. Det er på Enighedsvej i vores første hus. Det var et helvede, når man fik jokke på sådan en bil. Her er Christian også med, vores anden søn, og Nikolajs kæreste Julie. Det er fra Como. Vi plejede at tage derned hver sommer i det samme hus. Det var rigtig hyggeligt. Så skiftes man til at lave mad og sådan. Vi bliver tit inviteret ud på Søren og Kirstens båd. Det er altid godt med lidt frisk luft, og så ovenikøbet godt selskab. Måske selvfølgelig også med den lille Lærke. Hun holder mig i gang, nu hvor jeg ikke arbejder længere. Jeg håber, hun vil huske mig for vores gode stunder. Det håber jeg, de alle sammen vil. Men når folk drikker for meget, bliver det svært at huske dem for andet.